I den her video er jeg forladt i en gammel mineshaft, men jeg skal prøve at mine og skaffe nok materialer, så jeg kan komme ud, før en gammel miner finder os og dræber os. Vi har fået helt nyt autograf-merch, så skynd jer ned på linket i beskrivelsen og bestil det, inden det er for sent. Vi smutter ned i minen nu. Jeg er så bange for, at der kommer en eller anden mine. Det gør der helt sikkert, fordi jeg ved, det spillet handler om. Okay, dør vi? Vi levende. Vi har fået en pickaxe. En torch og et stykke cobblestone. Og så får vi penge, hver gang vi miner noget. Okay, vi får åbenbart ikke noget for min cobblestone, ser det ud som om. Vi skal mine ores. Kan vi... man har uendelig. Ej, hvor fedt. Okay, så vi skal bare mine ores, men vi skal passe på, for der er en miner her. Der er en ond miner, som også miner ting. Han kan også mine, og han kan godt smutte efter os. Så vi skal passe en lille smule på. Måske skulle vi mine gange, der er lidt rundt omkring, så vi kan komme ud, hvis han lige pludselig er her. Jeg ved ikke, hvornår den miner kommer. Jeg hører noget. Og det er musik. Jeg troede, det var den person. Det var bare musik. Okay, jeg betyder, det er sådan der. Hvad sker der hernede? Er der en miner hernede? Jeg håber ikke, der er en eller anden miner hernede. Okay. Vi er nede. Der er jern. Vi fik 2 kroner. Vi får 2 kroner for jern. Okay. Ja, det er rigtig godt. Og så kan man bruge pengene. Man kan bruge pengene tilbage i shoppen. På at købe alle mulige ting, så vi kan overleve bedre og alt muligt. Jeg tror også, man kan købe TNT, så vi kan mine hurtigere. Der er alt muligt her. Okay, der er kul her. Ja, og vi får 1 for kul. Det er super godt. Vent, prøv at se, hvad der står i toppen. The miner has spawned. The miner has spawned. Det er ikke super duper. Det er ikke super duper godt, det her. Miner, hvor er mineren? The miner. Han er der. Nej. Han kommer efter os. Nej. Miner. Hvor er han? Han er der. Miner. Hvad har han på sig? Han har blanding af TNT. Kan jeg slå ham? Jeg kan ikke slå ham. Okay, jeg tror bare, jeg skal væk. Hvordan kommer jeg væk herfra? Jeg kan ikke komme op. Jeg miner mig ud. Det her er dumt. Vi skal mine virkelig hurtigt. Okay, det her er godt. Hvordan gør vi det her igen? Miner. Okay, det vi kan gøre, ikke? Jeg har en idé. Han kommer her, ikke? Det vi gør, det er, at vi laver en tunnel. Vi laver en tunnel sådan her. Så det vi gør, det er... Og så miner vi os den her vej igen. Det redder os. Det redder os. Det er det, vi skal blive ved med at gøre. Vi skal den her vej. Så tænker jeg, at vi laver en vej her. Det er en virkelig god idé, for så kan vi altid komme forbi den her miner her. Det er miner den vej. Det tror jeg på. Præcis. Det er rigtig godt, det her. Det er rigtig godt. Der er emeralds. Hvor meget får vi for den her emerald? What? Vi får mange penge. Se, der er en miner der, ikke? Der er miner der. Nej, han kommer den vej. Det her er det mindre heldigt. Okay, vi får ham til at gå den her vej. Og så løber vi. Åh nej. Det her er virkelig godt. Det er virkelig ikke godt. Der er TNT. Det springer. Sprang den? Den sprang. Okay. Det er miners nedvej. Det tror jeg på. Prøv at høre, mineren er hele tiden tæt på. Jeg kommer aldrig væk fra den her dumme miner jo. I skal lige slappe lidt af. Okay, mineren kommer den her vej. Hvad hvis jeg sætter en blok? Sæt en blok. Nej, det var dumt. Så miner jeg mig selv ind. Jeg skal gøre sådan her. Hvad er du så gør, miner? Nu tager den anden vej. Ja, sådan er det. Min løb. Hvad med den her vej? Det kan også være, der er noget godt den her vej. Kommer han? Hvad skal jeg gøre sådan her? Hvad så gør din dumme miner? Han miner den! Det giver god mening. Han er en miner. Han miner den. Det er godt, du. Vi kigger lige den her vej. Ikke noget der. Okay, det er jo virkelig stressende. Kan den der miner eventuelt godt stoppe? Hvor kom han fra? Han kom bare ind fra jorden et eller andet sted. Miner? Nope. Det gider ikke være en del af. Okay, måske er det dumt. Måske det her meget dumt. Hvad er det, jeg laver? Det her er måske meget dumt at mine sig selv inden. På den måde. Okay, han tager den samme vej som mig. Nej. Nej, det her er ikke godt. Det her er ikke godt. Hvorfor er der en mine efter mig? Jeg kommer aldrig til at vinde her. Jeg kommer aldrig til at gøre noget. Hvad sker der her nu? Der er lapis. Jeg kommer aldrig til at få det der lapis. Okay, vi skynder os til lapis. Vi skynder os til mega meget lapis. Come on. Lapis, jeg skal have det. Mineren kommer nu. Jeg tror ikke, jeg kan være ham her. Activate the gears to earn. Jeg ved ikke, hvad der stod. Hvad gør vi her? Vi miner den her vej. Han er under os. Han er over os, mener jeg. Hvis jeg gør sådan her. Hvor er han henne? Han er over mig. Kan man grave ned? Kan mineren grave ned? Hvordan virker det her? Jeg ved ikke, hvordan det her virker.
Vi miner den her vej. Han er nede. What, der er vand? Hvorfor er der vand? Hop op, hop op, hop op. Løb. Nej. Vi bliver kommet væk. Okay. Det synes om, der er sådan forskellige gode ting, de her veje. Han kommer. What? Hvad er det, du laver? Han miner min platform. Han miner min platform. Okay, den her vej. Vi går den her vej her. Hvorfor er det her så stressende? Jeg tror bare, det bliver et mega sjovt minigame. Det er også ret sjovt, ikke? Men det er også virkelig stressende. Hvordan kommer jeg tilbage herfra? Jeg har 500 kroner. Jeg vil gerne tilbage og bruge dem. Er det en mulighed? Vi skal mine den der. Okay, mineren kommer ikke lige nu. Det ser ud som om, mineren faktisk ikke er her lige nu. Vi har 500 kroner. Altså, vi burde da kunne gøre et eller andet godt. Mineren er okay langt væk. Det er faktisk ret godt. Jeg har fundet en anden vej. Jeg har fundet min gamle vej fra et andet sted hen. Super fedt. Super fedt, hvad så end det her er. Hvor er det her hen igen? Hvor er jeg på vej hen igen? Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg har bare minus så mange gange. Mineren er tæt på. Det kan du godt bilde mig ind. Hvor kom jeg fra igen? Kommer jeg den her vej fra? Måske skal vi bare mine videre den her vej. Mineren er her. Ja, jeg er klar over, at mineren er okay. Det behøver jeg ikke at få at vide hvert 5. sekund. Altså, jeg er med. Mineren kommer her meget tæt på. Der er redstone her. Og iron. Og en miner. Der er også en miner. Det er også en mulighed. Det er også en ting. Mineren er også. Der er redstone her. Jeg kunne godt tænke mig redstone. Men jeg kunne også godt tænke mig at komme væk fra mineren. Det er så smart der. Det er så smart. Hvad vil du så gøre, miner? Jeg hører cave spiders. Hvorfor hører cave spiders? Gør vi sådan der? Tager vi det her? Nope. Vi går den anden vej. jeg kan lide det her. Mineren, du tager den der rute. Nope, vi er ude. 5.000. Der sker den. Det er dumt at gå. Hvordan kommer jeg op igen? Kan jeg blokke mig op? Hallo, jeg vil gerne op. Jeg vil super gerne op herfra. Hvordan kommer jeg op? Er der en måde at komme op her? Hvordan kommer han med mineren op? Han kan også blokke sig. Nej. Okay, der er heldigvis vand i bunden. Der er bedrock. Kan jeg mine her? Vi hopper! Vi tager hoppet! Hvad med ham? Hvad gør han? Tager han også hoppet, eller hvordan? Han miner sig ned! Den her miner er for sindssyg! Hvordan er den her miner så god? Altså, det her er unfair. Hvordan ved den her miner alt det der? Den her miner er alt for stærk. Jeg kommer aldrig væk fra den her miner, altså. Mineren er tæt på mig igen. Kan man egentlig ikke også bare lave sådan en engangs? Eller et sted sådan her? Så man venter. Hvad sker der dernede? Hvad vil du gøre? Okay, måske lidt risky. At lave det på den der måde. Så vi gør sådan her. Jeg fandt noget nyt der. Miner, jeg vil super gerne hen til det der nye noget. Kan jeg være en del af den der nye noget? Der er redstone der. Nej, miner. Okay, du går den der vej. Og så løber vi. Så tager vi løbet. Vi tager løbet. Hen til det her nye. Et eller andet nyt. Hvordan kan vi hen til det her nye? Hvor er mineren? Mineren er der. Guld. Der er guld her. Nothing slows him. He mines through everything. Ja, det tror jeg super meget på det der. Han er lige der. Det er et stort problem. Hvordan kommer vi op herfra? Hvordan kommer vi væk herfra? Mineren er lige der. Mineren er lige, hallo, en eller anden gør noget. Hvor er han henne? Han er der. Nope, miner. Han hopper. Han danser rundt, det er super fedt. Det er super fint. Der er også noget ovenpå. Vent. Det her, jeg er i gang med min nu, ikke? Det er redstone fra et andet, der er blod. He becomes a ghost when distant. Han bliver et spøgelse. Det vil jo sige, at så kan han gå igennem blocks. Så hvis han er langt væk, så kommer han hurtigere tæt på. Vi har 800. Vi skal bare op på 1000. Jeg skal være den første at sige, at jeg er lidt usikker på, hvordan vi kommer tilbage og bruger vores guld, som vi har skaffet. Fordi jeg vil meget gerne tilbage snart. Eller jeg vil meget gerne ud af det her snart. Skal vi bare blive fanget af ham? Er det meningen? Jeg er lidt i tvivl. Okay, mit mål er nu bare at mine i en retning hele tiden. Kun mine i en retning. Mineren kommer. Så gør vi det her. Så laver vi den gode strategi, som vi alle sammen kender. Super duper godt og elsker. Og alt muligt. Den her vej sådan der. For så kan man lige løbe rundt om her, ikke? Og så miner vi bare en lang vej. Hvilken vej vil du? Det er en fangelej der. Hvad er det for en dum fangelej? Hvad er det der? Så i det. Han gik igennem blocks. Han fløj igennem blocks.
Jamen, hvad er det der? Fordi vi kom for tæt, for langt væk frem. Prøv at se nu. Hvis vi kommer herover, ikke? Prøv at se, han flyver igennem Blocks. Han flyver direkte igennem Blocks. Han flyver direkte over til mig. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Det er totalt unfair, det der jo. Altså, det kan jeg ikke bruge til noget. Det kan jeg overhovedet ikke bruge til noget der. Det er super ondt. Hvordan kommer vi tilbage til startstedet? Hvad er det der? Hvad er det der? Hvad er det der? Nej, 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 nej. Hvad er det der? Åh, oh, det er sådan, han ser ud, når han har spøgelse. Det er sådan, han ser ud, når han har spøgelse. Det er godt at vide. Nå, det er super godt at vide. Det er super godt at vide. Så du mig ikke, eller hvad? Okay, jeg vil have det der kul. Kan jeg få det der kul, eventuelt? Kan jeg måske få det der kul her? Okay, hvad er for en vej? Du vælger en vej. Du går en vej. Han går den der vej. Okay, godt nok, godt nok. Så tager vi den her. Yes. Nej, det er ikke godt det her. Det er ikke godt det her. Kan den der miner ikke stoppe? Jeg skal bare prøve at have et eller andet. Jeg skal prøve at have et eller andet loot. Altså, jeg vil bare så gerne prøve at have noget loot. Åh, oh, der er guld derovre. Der er guld derovre. Miner, kan jeg eventuelt få noget af det guld? Det kunne være super fedt, hvis jeg kunne få noget af det der guld. Og blok. Løb. Tag det her guld. Mere guld. Er det en god idé? Det her er en dum idé. Det her er en dum idé. Blok ud. Jeg blev selv blok ud af min egen trap. Åh, oh, nej. Hvad sker der hernede? Altså, har jeg på. Der er mere redstone. Mere redstone. Noget redstone. Åh, oh, det er virkelig godt det her. Redstone, vi får mega. Vi får over 1000. He can explode when he's a ghost. Er hvad? Undskyld. Spil. Er hvad? Ja, det bliver nej. Det bliver nej. Kan vi lige hurtigt lyse op? Det bliver nej tak. Eksplodere? Ja, det bliver det. Ellers mange nej ting. Vi skal lige op på 1000. Vi skal lige op på 1000. Det er målet. Målet er at komme op på 1000. Come on. Ghost eller miner. Du skal ikke finde mig, før jeg lige kommer op på 1000. Det kan du ikke gøre. Skal det her? Okay, vi har fundet vores egen vej. Det er faktisk virkelig smart. Det er lidt ligesom en muldvarp, ikke? Du skal bruge din egen vej. Okay, derud skal vi ikke. Det bliver nej. Det bliver nej. Den her vej. Den her vej. Stille og roligt. Og vi smutter. Jeg ved ikke, hvor vi smutter hen. Vi har 999. Vi tager den her. 1000. Vi har 1000 kroner. Åh, hvad har vi fundet? Jeg har fundet et eller andet. Hvad er det her? TNT? Kan jeg springe ham i luften eventuelt? Hvordan gør det her? Åh, oh, nej! Nej, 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 Jeg er væk herfra! Mine er der! Der er TNT! Kan jeg bruge TNT til noget? Der er vand over det hele. Vi skal finde en anden vej og komme der ind. En vej, hvor ham her ikke kan gøre noget. Åh, oh, jeg stresser super meget liv. Hvad er det her for en dum spil? Hvad er det, jeg har været med til? Han kommer der. Okay, den her vej. Der er den der ting der her. Okay, vi kan i hvert fald gå. What? Kan han bare gå igennem vandet? Han falder selv ned i vandet. Okay, det er selvfølgelig også lidt nede. Miner, hvorfor er der så meget vand? Kan der måske være mindre vand? Han miner det hele. Hvad hvis vi miner det her TNT? Får vi penge? Vi får ikke noget for det her TNT. Okay, det er som om han ikke kan dræbe os. Det er som om han var lige ved at få os, men det kunne han ikke. Skal vi prøve at dø? Skal vi bare lige for sjov prøve at dø? Jeg har fået throw TNT. TNT du kan kaste with no fear of injury drop. Når jeg miner 4 TNT, så dropper den. Haha. Ej, det virker ikke. Det virker ikke super godt. Okay, det er sådan en slags kaste-TNT. Huh. Aha. Ja, okay, det virkede sådan lidt. Hvad sker der hernede? Har vi været hernede? Han er der. Hvad står der? He can explode. Ja, det har jeg fundet. Okay, det her er ikke super godt. Okay, vil du, skal vi prøve at dø? Vi prøver at dø. Vi har 1000 lige nu, ikke? Kom her, miner. Jeg vil gerne dø. Okay, han slår mig. Okay, jeg troede, han dræbte mig faktisk ikke på et slag. Så man kan faktisk godt, vi kan ikke slå ham, vel? Men okay, man kan ikke rigtig gøre noget specielt, for han kan bare mine sig rundt om en. Men vi er døde nu. Og det var fint nok, fordi så respawner vi her, og nu er min score 1003. Der sker i hvert fald et eller andet heroppe, ikke? Der står her, at vi kan finde sådan nogle her gears her i minen, og så kan vi gøre det sværere, så vi får for eksempel ikke, jeg tror ikke, vi har noget cobblestone, men så får vi dobbelt så mange penge eller et eller andet. Og her, vi kan gøre sådan så, den har vi faktisk allerede. Det gør sådan, så han bliver stærkere, og han miner hurtigere, men vi får dobbelt penge. Ja, det kan vi da, jamen det er så super duper en god idé, det kan jeg godt mærke. Jeg har faktisk lige gået rundt lidt, og jeg har ikke rigtig fundet shopstedet. Det er lidt nederen. Vi tager et stykke kul. Og vi får stadig 1 krone, men vores score er 2. Jeg er lidt i tvivl om, hvad det der, hvad var det? Der var et eller andet. Jeg er lidt i tvivl om, hvad vores penge så er. Og det er de der silverfish nogen. Ha! Vent! Vi spawner der. Jeg skulle bare gå lige herop. Så er der en shop jo. Ha! Okay. 500, så kan jeg købe nogle sko. Hvad er det der? Og det der er en eller anden form for TNT ting. 500, så kan jeg købe nogle sko. Det bliver et ja tak. Det bliver et ja tak. Det skal jeg så meget.
Okay. Jeg ved ikke, hvornår den der miner spawner, vel, men vi skal skynde os. Vi skal have 500, så vi kan købe nogle sko. Okay, så shoppen er faktisk i... Hvad er det her? Okay, det vil jeg ikke vide, hvad er. Men jeg vil i hvert fald bare gerne have alle de ores, der er her, ikke? Det. Åh, mineren kommer. Miner har spawned. Selvfølgelig har mineren spawnet. Altså, diamond! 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 Flere diamonds! Hvor er mineren igen? Og mineren er derovre. Okay, det er fint. Det er super fint. Hvordan gør vi det her? Var der ikke flere gode ting? Der er noget jern her, det er super godt. Vi har 200 et eller andet, ikke? Vi skal bare bruge til os. Vi har også dobbelt score. Det er vildt godt, men mineren her er dobbelt så hurtig. Mineren er dobbelt så hurtig. Det tror jeg på. Jeg tror på, at mineren er dobbelt så hurtig. Hvad er det her? Vi gør lige sådan her. Vi blokker den her vej. Emeralds. Aha. Okay, mineren er der, ikke? Hvis jeg nu gør sådan her og miner den her vej, kommer mineren op efter mig. Det gør han super. Der er kul. Nej, det er ikke kul. Nope. Vi har et halvt liv. Vi har et halvt liv. Er det... Hvordan? Er det mindre heldigt? Vi har 391. Vi fandt et eller andet mega sindssygt der. Men det kunne jeg desværre ikke nå at få, fordi så kom mineren. Miner, det skal du ikke være. Det er ikke så... han er hurtigt. Hvorfor er han så hurtigt? Okay, jeg ved ikke, hvorfor han er så hurtigt. Det var... Jeg satte ham til at være så hurtigt. Det var dumt. Jeg gør sådan, ikke? Nej, vi faldt. Okay, jeg lige spawnede ind igen, for jeg tænkte, at det skal vi helt klart prøve en gang mere. Og så kom jeg herind til. Er det... Hvad sker der hernede? Okay! Okay! Og det er super fint. Og det er super fint, det her. Vent! Der er en monster spawner. Hvad for en fisk? Der er en monster spawner. Hvad er det her? Der er en monster spawner. Kan jeg mine den? Det kan jeg. What? Jeg har fundet stronghold, eller hvad er det her? Hvad har jeg fået? Glow TNT. Eller glowing T. Og så er det her throwing T. Okay. Jamen, så vil jeg meget gerne ud herfra. Det vi gør, det er, at vi miner her. Og så gør vi sådan her. Og miner rundt her, fordi den her miner ikke, han kommer ret hurtigt efter os. Men glowing T og throwing T. Hvad hvis jeg gør? Magical minds. Magically minds a stone that glows. Hvad hvis jeg kaster den? Er det jo nok en dum idé? Det var nok en super dum idé. Hvad med den her miner? Den her miner her. Vi går den her vej. Og så blokker vi op igen, tænker jeg. Okay, det er det ikke en god idé. What? Nej. Hvorfor kan jeg ikke mine mig op? Nej, vi døde. Jeg har nu mine ud her, ikke? Jeg har lige startet. Jeg har mine ud her. Jeg har allerede fundet den der shop der. Og prøv at se, hvad jeg har fundet. Jeg ved ikke, hvad det der er. Hvad er det her igen? Hallo? Hallo? Jorden falder ned. Hallo? Hvad sker der? Er der nogen god idé? Hvad er det her? Det hele falder ned. Ja. Okay, hvad? Blow TNT. The only weapon strong enough to move the miner. Punch him away. Jeg kan skubbe mineren. Udover at jeg lige har fanget. Hvad er det her, jeg sidder nede i? Hallo? Okay, det er selvfølgelig lidt nederen, kan jeg da godt mærke. Hvordan kommer jeg ud af det her? Det er lige her. Men hvor er mineren? Hvad sker der her? Hvor er mineren igen? Han er der! Nej! Ja, nej. Det er et nej. Ja, det er godt nok et nej. Hvor er mineren? Han er der. Okay, vi åbner den her kiste, så springer det helt sikkert i luften. Det er også fint nok, at det hele springer i luften. Vi skal bare lige have skubbet mineren væk. Vi skubber lige mineren væk, når han kommer. Er det ikke sprunget i luften endnu? Det er ikke sprunget i luften nu. Jamen, så tager jeg det da gerne. Altså, så giv mig... Miner! Bliv der, hvor du er. Bliv, hvor du er, miner. What? Så er det. Prøv at se. Hvor langt flyver han lige væk? What? Han flyver langt væk. Hvad er det her for noget? Nej, den er væk. Nå. Ja, den er væk nu. Ja, det var det. Ja, det var mindre heldigt. Det må du undskylde, miner. Det var ikke mening. Det var ikke lige gennemtænkt. Det var ikke helt gennemtænkt, det der. Miner. Nope. Miner, nope. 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 Hvordan gør vi det her? Okay, ved du hvad? Det er ikke, det er simpelthen alt for svært for mig. I hvert fald på to gange. Det er mega svært. Jeg vil ellers gerne se, hvordan de der sko nogen var. Men i hvert fald, så tror jeg simpelthen, det bliver alt for den her video. Jeg håber virkelig, I nød den. Hvis I gjorde, må jeg så meget gerne smide et like. Og subscribe til min kanal. Og så er der ikke at sige, inden vi ses i næste video. Ej.